Kunne du tulle mig om til Batman? Hvem? Er der underudviklet? Ved du ikke, hvem Batman er? Tal ordentligt til mig, kan jeg sgu selv trylle. Nå, se så, kom i gang. Var det Batman, han hed? Jeps. Gud, nej. Michael! Hold så op med det der! Vil du have penge, kommer ned? Ingen kan stanse Batman! Du kan tro, jeg kan få det stanset! Eden, rent til politiet! Ha! Batman hjælper politiet! Eden! Juhu! 14 år før! Juhu, fru Jensen! Ja, politiassistent Møller. Ja, nu skal I høre. Mit navn er Andersen. Min kone og jeg sidder her ved morgenbordet. Flyvende. Omkring lysekronen. Ja, og nu må jeg bede den tage affære. Nu agter jeg ikke at finde mig det mere. Jeg købte dette hus for forfald. Men den familie, der bor inde ved siden af, har forpestet min tilværelse fra den første dag. Et er, at de laver en larm, som man aldrig får søvn i øjnene. Men når de også trænger ind i huset og begynder at flyve rundt om lysekronen. Ja, det er klart. Det kan man ikke have. Det kan man ikke. Ja, men hør nu her, herr Andersen. Det er jo altid rarest at leve i fred med sine naboer. Skulle vi to nu ikke være enige om, at hvis det gentager sig, så ringer de til mig, og så rykker vi selvfølgelig ud. Ja. Hvad var det, de sagde, at adressen var? Fredhvilevej 11. Ja. Ja, men så siger vi det. Ja. Farvel, herr Andersen. Og have det nu rigtig godt. Ja, og ring endelig, hvis der er noget. Farvel. Var den helt gal? Ja, hun ikke. Nu bliver visen, Lotte. Vi skal lave i eftermiddag. Ja. Skal du ikke have en tøj på? Nej.